Kære lyttere og seere, velkommen til Naalakkersuisuts pressemøde vedrørende corona. Der er et stærkt smittepres i verden nu, og vi kan i dag konstatere det første reelle stærke og smitsomme tilfælde i et halvt år. Personen er blevet konstateret positiv med covid-19, efter at have fulgt proceduren for retest på 5. dagen efter ankomst. Og han har haft nogle symptomer. Som sagt er personen blevet retestet efter 5 dage. Og det er meget vigtigt at understrege og gentage, at man følger alle procedurerne, når man kommer ud fra og bliver testet efter 5 dage. Og at man ikke blander, at man holder sig fra andre mennesker. Og hvis man er konstateret med covid-19, så skal man selvfølgelig følge andre procedurer med karantæne, og det er meget vigtigt, at man gør det. Og udover det, skal man også kontakte sundhedsvæsenet. Nogle gange er man blevet smittet uden at have symptomer, men det er meget vigtigt, at man følger procedurer, lige så snart man føler symptomer eller mærker symptomer, og hvis man har mistænkt, at man har, så kontakter man sundhedsvæsenet med det samme og spørger ind til, hvordan man kan blive testet. Og personen, der er blevet smittet, har fulgt procedurerne og har fulgt anbefalingerne. Og vi følger tæt fra sundhedsvæsenet, og personen har fulgt alle anbefalingerne. Så derfor har vi som borgere pligt til at følge disse anbefalinger, for eksempel fra WHO, og at vi holder afstand, at vi undgår håndtryk og kram. Det skal vi huske. Hvis vi skal hoste, så er det ikke i hænderne, så er det i ærmet. At vi holder høj i håndhygiejne, og ikke mindst blive hjemme ved sygdom. Det må være et krav. Og når man har symptomer, så skal vi henvende os til sundhedsvæsenet for at finde ud af, om vi er smittet. Og det er som sagt, at der er gået et halvt år siden vi havde den sidste tilfælde i Nuuk. Og der kan komme flere smittefælde nu. Men vi har heller ikke flere end en. Vi skal tænke på det første. Har vi forudset det, der skete. Og jeg skal gentage det, jeg har sagt igen, at det er meget vigtigt, at for det indrejsende udefra skal du altså reteste dig efter 5 dage. Og i løbet af disse 5 dage skal du holde afstand. Pas på. Man ved jo aldrig, om du er blevet smittet. Og jeg vil sige, at procedurerne og testmaskinerne sikrer jo ikke, at man ikke er smittet, når man har fået et negativ.
Og vi har ikke fra naalakkersuisut planer om at nedlukke Grønland. Indstillingerne og anbefalingerne bliver det samme, som det var i går. Og sundhedsvæsenets procedurer og anbefalinger hjælper, og det skal følges. Og det kunne vi mærke herfra, at det hjælper, at også at medborgerne følger disse. Så derfor har der ikke været en eneste tilfælde i de sidste 6 år, og først nu får vi en. Henrik, hvis du har noget at tilføje, værsgo. Tak. Ja, som vi omtalte i sidste uge, så har vi jo fundet et ret stort antal smittede, når vi undersøger dem, der skal rejse hertil. Vi har fundet over 10 her i slutningen af september måned og begyndelsen af oktober måned. Så derfor er det ikke overraskende, at der nu også er kommet en helt igennem, selvom der var blevet testet før afrejse. Det er jo baggrunden for, at vi har foreslået at genindføre karantæne og retestning. Og det har så også vist sig at virke, som det skulle. Og det er jo rigtig glædeligt, at vi i den konkrete sag også kan se, at alle reglerne er blevet fulgt, og der er blevet handlet hensigtsmæssigt. Så man kan sige, at det er kedeligt, at vi har fået smitte ind i landet igen, men på den anden side, så er vi nu også i en helt anden situation end i marts måned. Vedkommende blev testet i går. Allerede i går aftes havde jeg svaret, at kunne umiddelbart sættes i værk efter de planer, vi har lavet for længe siden. Og det er jo også rart at se, at tingene fungerer. Og det gør de faktisk. Så på den måde kan vi tage det stille og roligt. Men på den anden side må vi også fortsat arbejde på at undgå, at vi får et egentligt udbrud i Nuuk. Der er ikke nogen grund til at tro, at den konkrete sag medfører yderligere smitte ude i befolkningen. Men der kan være flere derude. Vi må erkende, at selvom antallet af rejsende falder nu, kommer der så mange tilrejsende ind, at det kan godt være, at der er nogen derude, vi ikke kender. Ikke kun her i Nuuk, men også i resten af landet. Og det er derfor, at det er så afgørende, at vi handler, som om det var der. Fordi med den sag, vi har nu, der har vi fået vist, at det her, det er det pres, Grønland nu er udsat for. Og som Kim også siger, så er det afgørende, at vi fanger eventuelle nye tilfælde så hurtigt som muligt. Og det betyder også, at alle, som har symptomer på covid-19, specielt dem, der har været ude at rejse, og dem, der har haft kontakt til dem, der har været ude at rejse, at de straks ringer til sundhedsvæsenet, hvis de skulle få symptomer på covid-19-smitte. Tak. Tak. Henrik har understreget, hvor vigtigt det er, at vi følger anbefalinger. Så har jeg også et spørgsmål til Henrik. Borgerne er nogle gange i tvivl om disse, og når man har opholdt sig i 5 dage og kravene til karantæne, efter det, og efter det er blevet testet, kan det blande sig ind i befolkningen med det samme, eller kan det forstås sådan, at efter man er blevet testet 5 dage, vil det sige, det er borgerne, der spørger ind til, om man skal opholde i karantæne efter 14 dage, selvom man er retestet efter 5 dage. Når man laver testningen i København, så fanger vi en stor del af de smittede.
Men fordi man laver testen op til 5 dage før, så kan der meget vel komme nogle smittede herop alligevel. Det er det, vi har set nu. Så får vi lidt flere med bagefter, når vi laver 5-dages-testningen. Men stadigvæk vil der være nogle smittede, som først bliver positive på et senere tidspunkt. Så er afvejningen følgende. Når man kommer til landet udefra, er der 5 dages karantæne. Hvis man så lader sig reteste efter de 5 dage, ja, så er man ikke længere, og den er negativ, ja, så er man ikke længere i karantæne. Men derfor anbefaler vi stadigvæk meget kraftigt og henstiller meget kraftigt, at man i de første 2 uger efter man er kommet til Grønland, udviser stor forsigtighed og så vidt muligt undgår at være sammen med alt for mange mennesker, fordi man kan stadigvæk udgøre en smitterisiko op til 14 dage efter man har været udsat for smitte. Tak. Vi siger tak til Henrik. Det er en af de få spørgsmål, som borgerne spørger ind til, men jeg finder det vigtigt, at denne punkt bliver præciseret. Så derfor har vi også presse, der spørger ind til, hvad befolkningen bekymrer sig over. Værsgo til pressen. Hvordan har personen, som er blevet smittet, og hvilke symptomer havde personen? Hvor kom du fra? KNR? Vedkommende, der er smittet nu, har det godt. Jeg har talt med vedkommende her til morgen igen. Og det har været nogle ganske lette symptomer, som vedkommende har haft, og som kan være svært at skelne fra andre ting. Men vedkommende var opmærksom på det, fordi systemet i Danmark faktisk også havde været velfungerende. Så vedkommende var faktisk blevet orienteret om, at vedkommende havde været udsat for smitte. Og det var en rigtig god ting, og det havde selvfølgelig skærpet opmærksomheden. Tak. Har man kontaktet alle dem, som de andre passagerer, som han har rejst med? Nej, det har vi ikke, fordi vi finder ikke, at der er nogen baggrund for at lave en særlig opfølgning. Vedkommende blev retestet i går og kom hertil fredag. Men alle, der var med de fly, de skal også være i karantæne. De er omfattet af de samme regler. Hvis de vil ud af deres karantæne inden for 14 dage, så skal de lade sig reteste. Og det betyder, at det forhold, at de har fløjet sammen med vedkommende, ja, det er ikke den største risiko. Den største risiko er, at alle disse medpassagerer, de kommer ned fra Danmark, hvor der er masser af smitte. Så vi må sige til alle rejsende, at ja, det er ikke nogen svært øget risiko, at der har været en ombord, som på det tidspunkt måske har været smittefarlig, måske på det tidspunkt ikke har nået at være det endnu. Nej, den egentlige risiko, det er, at alle disse rejsende, de har opholdt sig i Danmark, og de har været udsat for en betydelig risiko for smitte, mens de har været dernede. Så alle rejsende skal jo være ekstremt opmærksomme på at overholde karantænebestemmelserne og overholde alle retningslinjer. I nævnte, at indrejsende fra Danmark skal testes før afrejse, 5 dage før, og reteste efter indrejse, for at se, om man er blevet smittet i Danmark. Fordi der er risiko for det.
Hvorfor er det 5 dage? Det er sådan så, at kravet er bare, at man skal være testet, inden man stiger ombord på flyet til Grønland. Vi har så lavet en bestemmelse om, at den test må være op til 5 dage gammel. Op til 120 timer gammel. Det har været nødvendigt at lave så lang en tidsramme, fordi det kan være vanskeligt at nå at få testsvaret, inden man skal ombord på Nordsaken. Og man kommer ikke med, hvis man ikke har en negativ test. Hvordan er det gået med at teste alle dem, der er ankommet? Må jeg lige få et spørgsmål igen? Jeg tager det lige på. Ja, okay. Alle indrejsende, hvordan har det gået med at teste alle? Med testning, hvordan går det med proceduren? I Kastrup i København, der kommer man ikke ombord på flyet, hvis man ikke har en negativ test, der er mindre end 120 timer gammel. Det foregår helt konsekvent, og der er relativt mange, der faktisk bliver afvist. Men sådan må det være, for at vi kan nedsætte risikoen for smitte i Grønland. Når man så kommer hertil, ja, så siger reglerne, at man skal være i karantæne i 14 dage. Den kan blive nedsat, hvis man lader sig teste igen, og testen er negativ. Man kan tidligst lade sig genundersøge 5 dage efter ankomst. I forhold til spørgsmålet svarede Henrik, at borgerne er lidt i tvivl om, at og borgerne skal selv vælge, om det vil opholde sig i karantæne i 14 dage, eller hvis man vil være i karantæne i kortere tid, så skal man tidligst efter 5 dage retestes. Er det sådan, det foregår? Det er sådan, det reglerne er, ja. Hvor kommer du fra? Jeg vil gerne spørge til, man kunne jo forbedre det her system, hvis man indkaldte folk til retest på 5. dagen. Du nævnte sidste gang, at ca. 80% lader sig reteste på 5. dagen. Det betyder jo, at der er nogen, som potentielt, så siger man jo, at de også kan være i karantæne i 14 dage, hvis de ikke lader sig reteste. Men en mere effektiv metode vil jo være, I ved, hvem der er kommet ind i landet, og så indkalde alle på 5. dagen til en retest. Er der nogle tanker om at gøre sådan? Lad os holde fast i netop, at det ikke er obligatorisk at blive retestet. Man kan vælge at blive derhjemme i 14 dage. Lige nu er det sådan så, at der vil blive lavet et system, hvor man får et tilbud om retestning på et på forhånd oplyst tidspunkt, afhængig af hvad for et fly man har været med. Men samtidig arbejder vi på at lave et egentligt bookingsystem, hvor man selv kan vælge datoen. Så der er ikke nogen planer om at lave en direkte indkaldelse. Det vil i praksis give rigtig mange udfordringer. Og vi må også holde fast i, at det er den enkeltes ansvar. Det er den enkelte rejsendes ansvar at sikre, at man ikke forårsager smitte, når man kommer tilbage til Grønland. I forhold til den person, der er smittet, har I kortlagt personens
adfærd her i Nuuk, altså om vedkommende har været ude at handle for eksempel, eller andre af de ting, som man jo gerne må, når man er i karantæne. Den slags kortlægger vi straks. Så snart der i går aftes forelå en positiv test, så har vi et system, der straks går i gang, hvor vi taler med den smittede og får kortlagt alle informationer af relevans for vores indsats. Du nævnte, Kim Kielsen, at I ikke har planer om at lukke landet ned igen. Men kan du sige noget om, hvad der skal til, hvis man skulle lukke landet ned for rejsende? Jeg skal tydeligt sige her, at da vi lukkede landet, fik vi en mulighed for at justere tingene for at undgå smittespredning i Grønland. Og i forhold til at forberede os i sundhedsvæsenet, hvordan vi kan gøre, og i forhold til andre metoder for at indhente informationer om og finde andre strategier og metoder i forhold til folkeskolen. Og i den tid fandt vi de metoder. Og på baggrund af det har vi fundet metoderne og procedurer. Men derimod skal vi følge tæt på, hvad der sker. Om der er smittespredning, og om der er områder i Grønland, hvor der er smittespredning, det skal vi. Det er grundene til, at man kan lukke landet. Om der er 10 eller 15, eller det kommer an på, om vi kan kontrollere det. Det er op til sundhedsvæsenet om at vurdere, om der er kontrol. Det kan godt være, at der er smittespredning i hele Grønland, så siger sundhedsvæsenet, at det kræver en politisk beslutning. Men kort sagt har vi nogle meget tydelige procedurer. I første omgang var vi ikke sikre, var vi lidt i tvivl om, hvad vi skal gøre, men efter det har vi udarbejdet procedurer og metoder om, hvad vi kan gøre fremover. Apollos Jeremiasen har ikke spørgsmål. Det han der har vist heller ikke spørgsmål. Da pressen ikke har flere spørgsmål, så vil jeg gerne igen gentage, at vi har en tilfælde her i Grønland, og dette varsler os, at coronaviruset kan altså ankomme og komme ind i Grønland. Vi skal passe på, undgå at krammerier, holde afstand, undgå håndtryk. At vi har pligt og ansvar at beskytte de unge og medborgere og de ældre. For jeg har jo gentagende gange sagt, at vi har nogle borgere, der er i risikogruppen, og vi har alle sammen pligt til at beskytte og passe på dem. Det er derfor, jeg siger igen, at lad os passe på og følge anbefalingerne fra myndighederne. Det er vores pligt. For at undgå smittespredning i Grønland, så er det det, der skal til. Det er jo vi holder os alle sammen i det, at vi skal også holde sammen i fremtiden. Ha' en god dag alle sammen. Tak for det.